leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Vaden. Vaden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. Bror.
Bror. Bror. Kontroller. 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 Klasse. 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 Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Åh. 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 Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Hul. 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 Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Hul. Hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra.
Expedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Expedient. Expedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Mening. Mening. Mening.
Mening. Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. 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 Bygning. Bygning.
bygning bygning viske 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 stadig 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 hest hest bibliotek bibliotek forskel forskel hvad som helst hvad som helst frivillig frivillig fantastiske fantastiske række række bygning bygning viske viske stadig stadig aktivitet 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 information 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 diagram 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 sund og rask sund og rask sund og rask sund og rask spænd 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 sej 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 måltid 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 spil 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 frisk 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 omsorg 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 aktivitet aktivitet information information diagram
Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Videnskabsmand. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat.
Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. Sommetider. Sommetider.
Sommetider. Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 HR. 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 Løbetur. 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 Sæbe. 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 Kage. Kage.
Kage. Kage. Kaste. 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 Skrig. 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 Præsident. Præsident. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Støj. Støj. Gud. Gud. Flittig.
flittig vær vær dyr dyr overskyet overskyet tage tage blæsende blæsende modig modig dygtig dygtig heldig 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 tør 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 tone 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 snedækket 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 solrig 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 rejse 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 hurtig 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 snemand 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 temperatur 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 blive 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 heldig heldig tør tør tone tone snedækket snedækket solrig solrig rejse rejse hurtig hurtig snemand snemand temperatur temperatur blive blive
Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber. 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 Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13.
13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Regnfuld. Regnfuld. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi.
Hen. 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 Indsamle. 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 Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital.
Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Mailing. Mailing. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden.
En anden. En anden. Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Klar. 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 Net. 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 Berømt. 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 Venstre. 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 Lige. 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 En anden. En anden. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Klar. Klar. Net. Net. Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 I nærheden.
I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vol. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Kontor. Kontor. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Vol. Vol. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Eksamen.
Hårdt. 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 Færdig. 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 Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Opdag.
Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun.
Hun. Hun. Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. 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 Gul. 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 Langsom. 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 Efly. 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 Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Efly. Efly. Udenlandsk. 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 Lilje. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge.
Sælge. Sælge. Sælge. Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Sikker.
dyrt, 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 halt, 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 halt. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag.
svag, billig, billig, gemme, gemme, kold, kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sitte. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sitte. Sitte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden.
Jorden. Jorden. Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein.
Ein. Ein. Ein. Jord. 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 Særlig. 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 Glinte. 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 Også. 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 Andet. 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 Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyd. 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 Betyd.
Pas. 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 Ensom. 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 Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende.
Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. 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 Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport.
rapport, rapport, sikkerhed, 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 sikkerhed. Elektrisk, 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 elektrisk. Hjørne, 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 hjørne. Say. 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 Factum. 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 Søvnig, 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 søvnig. Vej, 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 vej. Trafik, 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 trafik. Chauffør, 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 chauffør. Rapport, rapport, sikkerhed, sikkerhed, elektrisk, elektrisk, hjørne, hjørne. Say. Say. Factum. Factum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik, trafik, chauffør, chauffør, køretøj, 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 køretøj. Få, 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 få. Dråbe, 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 dråbe. Røg, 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 røg,
Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Stof. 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 Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Stof. Stof. Høre. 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 Rådgiv. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Øm. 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 Hals. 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 Tandpine. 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 Stød. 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 Stød.
Skab. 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 Flugt. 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 Höher. Höher. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Hals. Hals. Tandpine. Tandpine. Stød. Stød. Skab. Skab. Flugt. Flugt.